Jo, jeg vil i dag gerne ønske rigtig, rigtig stort tillykke til Aarhus Svømmeklub med sit 75-års jubilæum. Det er der mange klubber, der vil misunde, og især med man kan sige, den fantastiske tilstand, den er i den dag i dag. Jeg kan godt lide at have med børn at gøre, og jeg har altid været vant til at omgås mennesker yngre end mig selv. Jeg har i flere år haft babysvømning, og det var alle tiders. Og så se dem, når de bliver større, og få dem der at svømme. Og heldigvis en del af dem, der går videre til konkurrencesvømning. Og det er sjovt at se, at de små lige pludselig så er de på højt niveau med mål. Danmarks mesterskaber, Europas mesterskaber, olympiade. Det er dejligt at se. Altså, som tidligere formand vil jeg starte med at ønske klubben hjertelig tillykke med de 75 år. Jeg har selv været med i faktisk 30 år, vil jeg tro. Og en af de sjoveste, nej, en af de bedste oplevelser er at møde min tyske ven, som jeg har med i dag, som jeg mødte i 1960 i Holstebro Friluftsbad. Og vi har holdt kontakten ved lige, og han er faktisk med her til receptionen i dag. Man husker selvfølgelig mange træningstimer, man har haft i sengen. De ligger der jo i tankerne. Noget af det sjove har været, når vi skulle på ture på træningslejr, selvom det har været rigtig, rigtig hårdt at træne, så har vi også haft de sjoveste oplevelser, tror jeg, når vi har været siddet på træningslejr. Hvor man er sammen 24 timer i døgnet, så sker der noget sådan. Det har været rigtig sjovt. Så har der været nogle stævner, vi har været til. Så jeg synes, når jeg har tænkt tilbage på tid i Holstebro Svømmeklub, så har der været et rigtig godt socialt sammenhold. Og det husker jeg, det er jo også, at man kommer til en dag, som i dag, hvor der er jubilæum. Vest. Fordi jeg har set de gamle apparater. Det er nok 1988, hvor vi havde 80 år med to af dem. De første OL-svømmere fra Holstebro Svømmeklub. 91, hvor Lars bliver europamester i 200 mandskib. Samme år vinder pigerne, de danske piger, 4x200 fri. Mette Jacobsen vinder to guldmedaljer, 200 butterfly og 200 kroge. Det er nok sådan højdepunkterne. Og så selvfølgelig, hvis man går lidt længere tilbage, de to første guldmedaljer, Holstebro Svømmeklub fik med mig som træner. Det er nok noget, der står i klar erindring. Det er nok, det er faktisk lidt svært. Jeg tror, det er nogle af de der sommertræningslejre, vi havde, hvor vi tog, jeg var på en tidsalder, hvor svømmeklubben havde sin egen gamle bus på godt og hold. Men jeg tror, at nogle af de minder, jeg har derfra, altså de der sommertræningslejre, hvor vi kørte bussen ned igennem Europa og spillede kort. Det tog 24 timer med bussen, hvor vi boede i bussen, og vi gik ikke lov til at holde for mange pauser. Og så endte nede i Kufstein eller Mechevi i Nordfrankrig og så videre. Eller, det tror jeg på, det er nok, fordi der var vi sammen i 14 dage, og det var så forberedelsen til et dansk mesterskab. Det er sådan det, jeg forbinder med. Husker tydeligst i hvert fald. Jeg tror, nøgleordet er no limit. Altså, der var ikke noget, der var umuligt for os. Altså, da jeg kom til klubben, der havde vi jo ikke ret mange svømmere. Og jeg ikke svømmere på noget niveau. En af de første succeser for mig, det var 4 eller 5 guldmedaljer til Dukasvøm. Hvor vi var over i Odense og svømme Dukasvøm landsfinale, og vores svømmer vandt 5 guldmedaljer. Og siden da, der gik det bare frem med, altså som sagt, no limit. Vi kunne det hele. Jeg tror, det var noget lidt fandelig voldsked, som vi har fået indpisket fra Flemming Borgsen. Altså sådan lidt toughness, og så fordi, at vi fik, kan jeg se nu, nok skabt sådan en eller anden bevægelse. Altså, der var nogle svømmer, der udviklede sig samtidig, og så kom der nogen til, som egentlig supplerede miljøet rigtig fint, og var indstillet på at gøre det på samme måde, og havde samme indstilling. Så der så fik man simpelthen lavet sådan en bevægelse, samtidig med, at man selvfølgelig havde et par personer, som Victor, der lige gik der, var en af dem, og Flemming var en anden, der kunne finde på at skabe de der rammer, der skulle til for os unge knægte og piger kunne have en ordentlig forhold.
er sådan af og til, jeg følger med i dansk svømning, selvom jeg er i Schweiz. Og der lægger man også af og til vejen forbi Holstebro Svømmeklub på nettet. Det gør jeg. Jeg arbejder jo stadigvæk i, jeg har jo i 10 år arbejdet i svømningen, og det seneste år er jeg så kommet til at arbejde i en anden svømmeklub. Så det gør jeg jo selvfølgelig, fordi jeg kigger på dem til svømmestævnen, det kan ikke lade være. Jeg holder øje med, når jeg ser resultaterne fra de forskellige mesterskaber, så kan jeg ikke lade med at kigge, om der står HSC nogle steder. Så jeg bor i Esbjerg og svømmer ikke så meget, men jeg er der nogle gange ude og tage på baner, men jeg er nok mest sammen med svømmer. Jamen, den betyder jo utrolig meget. Gennem alle årene har den jo givet noget beriget alle børn og unge. Jeg har selv 3 børn, der har været igennem svømmeklubben. Så det der fundament med, at børn skal lære at svømme, det er jo først og fremmest det, man er rigtig, rigtig god til at sige, at være en bredde klub. Og så har man jo været en fantastisk eliteklub, og er det stadig her, og har jo fostret talenter på stribe, der har vundet mange nationale mesterskaber og også internationale mesterskaber. Så den har jo en enorm betydning. Jeg var for langt væk til at bruge det. Jeg tror for mig at se, der vil det være, at de finder tilbage til nogle af de gamle dyder og får skabt en god gruppe af svømmer, der kan udvikle sig sammen. Og om det så lige bliver til lige så fantastiske resultater, som det var dengang, det tvivler jeg måske på, fordi at den internationale svømmeverden, som jeg beskæftiger mig lidt med, den har flyttet sig. Så jeg tror måske, det bliver svært for en svømmeklub for alle svømmeklubber i landet at nå nogle af de resultater, vi nåede dengang, fordi det blev meget mere professionelt, og man ligger på nogle professionelle hold og så videre. Så mit håb for os gode svømmeklub, det er, at de kan få skabt en stærk gruppe af svømmer, der så kan blive senior svømmer og have det godt sammen og svømme masser af stævner og konkurrencer. Jeg tror, at Holstebro Svømmeklub har en chance for at komme igen, men ikke på samme niveau som dengang. Det tror jeg i dag er mere eller mindre umuligt. Dels fordi, at vi ser, at svømmerne bliver ældre og ældre. Det vil sige, at man har ikke uddannelsesinstitutioner i Holstebro, som man er nødt til at have, nemlig universitet. Så på den måde, der tror jeg, at man kan fint for danske mestre, man kan fint for svømmere, der klarer sig godt internationalt. Men den bredde, vi havde dengang, den får man ikke. Min ønske er jo, at det store håb, vi har nu, kommer med til OL i 2016. Og at det ligesom kan blive forløberen for, at man får udviklet endnu mere på talentdelen og får muligheden for ligesom at sige, at man kan styrke det. Det er det, jeg egentlig håber, fordi bredemæssigt har man jo rigtig, rigtig godt fat. Jo, men derfor der ønsker, at klubben kan komme op blandt de bedste, hvor svømmeklubben var, da min datter var med. Hun er født i 61 og havde Flemming som træner, og i 7 år blev nummer 2, da der skulle udklædes til Olympiaden. Susanne Nielsen kom med, Birgitte kom ikke med. Men så slog hun over i gymnastik, og kombinationen med svømning og gymnastik er rigtig god. Jamen, vores fremtidige klubben er jo todelt. Altså, vi har en god bredde, som vi skal bygge på. Vi skal give svømning til alle dem, som gerne vil svømme. Og vi skal have engageret trænere og engagerede folk, der kan give deres børn og unge mennesker en god oplevelse der på vandet. Og så skal vi have en god elite, som kan gå ind og gøre sig gældende i Danmarks svømning og værne også i udlandet. Det er de to baner, vi skal arbejde med, og vi er godt i gang. Ja, ja, ja. Hvordan kan vi tiltrække flere til svømmesporten? Hvordan kan vi få flere til at svømme i Holstebro? Jamen, en måde vi kunne gøre det var
få lov til at overtage svømmen fra undervisningen fra kommunen. At vi var ligesom den, som drev vores kommunens svømmeundervisning hernede. Det vil sige, at vi kunne løfte kvaliteten af det, som børn lærer at svømme kommunalt flere meter, flere hundrede kilometer i timen. Det vil være en kæmpe stor del af vores som klub. Så det er en af vores svømme, som vi vil rigtig gerne svømme. Du kan det. Jeg vil gerne sige tak til dem, som har arrangeret det her jubilæums-event, som vi har haft i dag. Det har været en kæmpe arbejde, og vi har arbejdet rigtig, rigtig hårdt for det. Så vil jeg sige tak til alle de frivillige, som har stillet op for at hjælpe. Stille op ude i hallen for at hjælpe med at få tingene til at fungere her i klubben. Uden dem, så havde vi aldrig kunne komme så langt som vi er i dag og fortsætte med det arbejde, vi gerne vil have. Vindelig skal vi have gjort sig. Stort tillykke med jubilæet, og jeg håber, I fortsætter mange år.